Trælast, byggemarked eller håndværkerbutik. Er det ikke det samme? Jo, i mange menneskers bevidsthed dækker begreberne over det sted, hvor man køber sine byggematerialer, og det er jo heller ikke helt forkert. Men lad os lige kort prøve at se, hvilke forskelle der er. Byggemarkedet er en detailforretning. Den henvender sig især til private gør-det-selv-folk, og som regel handler byggemarkedet også med en lang række varer, der kun perifert har med byggeri at gøre. De ansatte i byggemarkedet skal have kendskab til mange varegrupper, men ofte vælger man på et tidspunkt at specialisere sig inden for afgrænsede områder, f.eks. farvehandel, el, VVS eller værktøj. Når man bliver ansat som elev i et byggemarked, uddanner man sig til salgsassistent. Trælasten beskæftiger sig primært med engrossalg. Her handles business to business, hvilket vil sige, at bygningshåndværkere køber de materialer, de skal bruge professionelt. Der kan være tale om meget store nybygningsprojekter, der kræver nøje planlægning og tilbudsgivning. Og der kan være tale om reparationsopgaver eller vedligeholdelsesarbejde, der kræver et solidt kendskab til både nye og gamle materialer. Til tømmerhandlen eller trælasten er der ofte knyttet en professionel håndværkerbutik med værktøj, beslag og professionelt tilbehør. De ansatte skal have en stor faglig indsigt. De skal både fungere som rådgivere og sælgere, og ikke mindst skal de have flair for professionelt salg. Når man bliver ansat som elev i en trælast eller en håndværkerbutik, uddanner man sig til handelsassistent. Man kan starte på uddannelsen efter at have gennemført HG, HHX eller studentereksamen plus 18 ugers HG. Der er mange fremtidsmuligheder efter at have uddannet sig til handelsassistent på en trælast. Mange avancerer og bliver afdelingsledere eller får andre jobs med et betydeligt ansvar. Da der er tale om en egentlig sælgeruddannelse, vil der også senere være mulighed for ansættelse som salgskonsulent hos leverandører og producenter inden for byggebranchen. Byggebranchen er i rivende udvikling, så uanset om vi kalder det tømmerhandel, byggemarked, trælast eller håndværkerbutik, så er der mange gode grunde til at vælge en uddannelse her.